Hej Jens far. Står du lige her i kælderen under Aarhus Teater? Ja, det gør jeg. Nå, er der nogen særlig årsag til det? Ja, det er der. Hvad er den årsag, Jens far? Skulle du monstro til at fortælle mig om YouMe Shopping? Ja, det var det. Ja, det skal jeg. Hvad er de gode sider ved YouMe Shopping? At det er et fint navn. Ja, plus at man kan give et godt bidrag til hele 25 nødhjælpsorganisationer, af hvilke man selv kan vælge frit, hvilken ens penge skal gå til. Hold op. Og samtidig med, at man selv får rabat på sin internetshopping. Det vil være sig diktafoner, som jeg ved, du har et nært forhold til, Jens Vare. Jeg er tilfældig mødt her i kælderen under Aarhus Teater. Jeg kan ikke holde den længere. Nej.